Den kom over til faste, og så kom den ind til Peter. Min far, han blev da så glad, hvis han så det. Ja, det tror jeg også, han ville elske det. Hvad så? Det er bare Carina uploader den der på Facebook. Ja, på Facebook. Ja, det er ikke engang lyv. Hey! Ej! Sejt! Og sejt til dig. Sejt til Olli og sejt til far. Hold da! Jo mere far, jo bedre. Hey! Det var dog ikke utroligt, han kan blive ved. Sejt til Olli og sejt til far. Hold da! Godt, hey, skal den hen til Olli igen? Hey! Hey! Så hen til Oliver. Hen til Oliver. Hey! Ej, jeg kan snart ikke grine mere. Jeg kan snart ikke få luft mere. Ej, nu skal du med. Han skal lige se, hvad Isabella laver. Du er blevet på eller på... Det, hvad har du lavet, skat? Jeg faldt. Faldt du? Igen? Ej, altså. Ej, du får altså ikke plaster på hagen. Jo. Du har kæmpe stor sæk på albuen. Har du vist med det? Ej. Jeg faldt nu igen. Stop. Jeg tror, I ved, hvad I skal lege med ham på efterdags. Kom. Ikke så hårdt. Nå, kom. Han tager Oliver. Hey. Du kan da ikke blive vildt, mand. Det var da helt vildt. Kom så med den, far. Hey. Og så hen til Oliver. Hvorfor kom? Så hen til Oliver. Jeg så hele tiden med dig. Ui.